den her hånd. Og det er vigtigt, at den holder fingrene sådan her. Og det vil sige, at på et tidspunkt skal vi så vende den her vej ned. Men det er vigtigt, at man holder de her 3 fingre sammen. Sådan så hunden har et udgangspunkt. Det første man gør, det er, at man viser hunden, at man har nogle godbidder i den ene hånd. Og så har man simpelthen foldet sine fingre over på den anden side. Og så venter man. Og de vil gøre alt for at få de her godbidder, der er her. Men man venter. Rigtig nemt at gøre det i en stol til at starte med. Clever girl. Dygtig. You want this? Yes. Hende har jo prøvet det nogle gange, som man kan se. Dygtig skat. Så nu kræver jeg noget mere af hende, der hun holder touchet på mine fingre. Dygtig skat. Det her det er et puppy touch. Dygtig. Godt. Når man så er kommet så langt, så skal man jo til at bevæge sig. Og så får man hunden her luret. Og så går man i en højre cirkel. Dygtig. Og det man skal gøre, det er, at man har en højre cirkel, hvor de kan gå meget ude. Yes, det må gøre. Så det er vigtigt, at man har hånden godt herude. Yes, det må gøre. Og fodre. Og altid en højre cirkel, fordi så er det nemmere for hunden, og den skal ikke koncentrere sig om at miste sin balance. Så den kan bare gå herude. Når den så kan have det, så kan man begynde lige så stille. Tag den her ind. Den lige sidder på min fod, det vil jeg ikke have. Kom. Så går man hen. Så langt frem, som du nu ønsker. Det er lidt for langt frem. Ja. Venstre fod godt frem. Sådan. Og har den langsomt inde. Og feed in position, det siger fodre den position, hvor hunden skal være. Det siger ikke noget med at fodre den herude. Man fodrer den her. Inde hvor man gerne vil have den. Man kan vælge at have en guf i hånden, eller man kan lade være. Til at starte med er det nok klogt at have en guf i hånden. Men du må se, så gør det lidt for meget. Okay. Og så tager hånden ind også. Så sørg for at fodre herinde med ben. Okay. Lav en cirkel om bagved og før den herind. Dygtig skal. Igen sørg for, at hun kommer ned i position, før du fodrer. Så kan man jo tage et skridt. Det er så lidt for langt fremme, så jeg vil egentlig godt lige have, at hun går tilbage og kommer her. Så det er helst sådan til at gå rundt en cirkel. Yes, klipper godt. Man starter i den her position, at man kan klikke hunden for at sætte sin pote hernede, lige ved siden af min fod. Og så kan man gøre den tryg ved at være ved siden af føreren. Yes. Jeg kalder det feed, men man kan kalde det bane med mælk. Lige nu venter jeg bare på, at hans pote lige kommer lidt tættere på min fod, for det er lidt for langt væk. Yes, klipper gør. Der er i hvert fald langsomt med mit klik, for hun bevæger faktisk sin pote rigtig godt. Yes, clever girl. Okay, nu skal jeg lige have en til jer. Jeg siger pote. Yes, clever girl. Dygtig skat. Og husk så, at det er vigtigt at stå her med venstre fod fremme, for når man så tager det næste skridt
Så bliver det på højre, så kan man ikke ramme ind i hunden. Og så kan man tage op, så man står på sin venstre fod igen.